kommer jo ikke tilbage af, at du stiger ondt. Men hvad ligner det at stjæle min gærkrans? Kunne de så ikke bare have taget noget af vores mad? Det er vores gode ry, de er efter. Der er kun én ting at gøre, det er at starte forfra. Du kan tro, det bliver løgn. Husfruens gærkrans var forsvundet i løbet af natten. Låsen på fadeburets dør var brudt op, og tyven havde taget gærkransen uden at røre ved maden. Hvidinggård var kendt i hele området for sit velsmagende øl, og havde været det i mange generationer. Her blev gæster altid taget godt imod og budt et krus mørkt, krydret øl, hvilket gjorde, at mange handlende lagde deres vej forbi gården til og fra Ribe. Øllets gode smag skyldte særligt gårdens gærkrans, som var gået i arv fra mor til datter igennem flere slægter. Med gærkransens forsvinden var vinteren kommet til Hvidinggård. Mens husfruen arbejdede på at løse problemet med den forsvundne gærkrans, satte Alva i gang med forberedelserne til ølbrygningen. Det var hårdt arbejde, da der skulle bruges mange spande med rent vand til både rengøring og brygning. Karrene blev skrubbet grundigt med aske og stive birkebørster og skyllet med kogende vand. Det var vigtigt, at karrene og alle redskaberne til brygningen var helt rene, ellers ville øllet blive dårligt. Alva måtte hele tiden sætte Trall Melkolf i gang, nu hvor husfruen ikke kunne overse arbejdet. Husfruen havde sendt bud efter naboerne for Anderup. Anderup var en lille gård, der altid havde vist os loyalitet og venskab. Anderups husfrue var kommet med sin søn Birk, og de var stærkt optaget af at løse mysteriet om den stjålne gærkrans. Velkommen til. Tag et stykke kød. Nyd. Husfruen serverede sin allerbedste mad for gæsterne. Røget mørkt kød for efterårets slagtning. Det var meget imponerende at vide en gård kunne servere så lækre retter for sine gæster året rundt. En mands ære hang uløseligt sammen med hans gavmildhed og evne til værtskab, så en god kone ville altid sørge for rigelige mængder mad og øl. Derfor var det yderst vigtigt at finde en løsning på den manglende gærkrans. Stemningen var anspændt den aften, og mange teorier om, hvem der ville skade Hvidinggård, blev lagt på bordet. Men uden beviser blev det bare til en række tomme anklager mod gårdene i området. Altså, vi kunne jo måske godt hjælpe. Det, ja. Vi har jo en gærkrans. Ja. Det lyder. Det vil du rigtig gerne. Mm. De var godt nok stille. Dem, der har stjælt fra fadeburet. Ja, det var. Jeg plejer ellers at vågne ved den mindste lyd. Når bjef gør, kan jeg slet ikke sove. Men den nat sov du hele natten? Ja. Og du hørte slet ikke hunden gø?
Alva, du har lige løst et stort mysterium. Vagthunden Pjef gør af alle fremmede. Så hvis Alva ikke vågnede den nat, må det betyde, at tyven er fra Hvidinggård. Mistilliden spredte sig hurtigt. Hvem kunne tyven være? Husfruen samlede alle på gården og lovede dem hårde straffe, hvis tyven ikke stod frem og talte sandt. Men ingen sagde noget. De frie mænd og kvinder blev truet med lovløshed og betaling af storbod, mens trællene blev lovet spidsrod og pisk. Stadig stod ingen frem. Ingen, der har set min fine gærkrans, jeg har arvet af min mor. Birk fra nabogården kom vid en gård til undsætning, da han blev sendt for at låne os deres gærkrans. Lånet af kransen foregik i al hemmelighed. Det kunne have store konsekvenser for Hvidinggårds ry og alliancer, hvis det kom nogen for øre, at vi pludselig ikke kunne brygge øl. Så håbede vi bare på, at gæsterne ved julekildet ikke ville ane uråd og spørge ind til øllets ændrede smag. Husfruen gik sammen med de andre kvinder på gården i gang med at brygge øl. Det var vigtigt, at der ikke var nogen mænd til stede under arbejdet, da det ville give øllet en sur og dårlig smag. Først blev bunden af det store tapkar belagt med strå. Det skulle sigte al malten og humlen fra efter brygningen, så kun det rene øl løb ned i gærkarret. Store sten blev lagt på stråene for at holde dem på plads under brygningen. Tapkarret blev forsigtigt fyldt med kogende vand, som blev lov til at køle af. Herefter blev byg og tørret humle rørt ned i det varme vand. Det skal bare op i, mens der bliver langsomt rørt rundt. Da denne øl skulle serveres til julegildet, brugte husfruen den mørke, maltede byg og den syrlige humle for at sikre øllet en særlig god smag. Malten blev forsigtigt rørt med maltroret, og et par håndfuld humle blev tilsat bryggen. Ja. Her er gærkransen. Den lånte gærkrans kom i bryggen, sammen med den nye gærkrans, der gerne skulle overtage lidt af gæren. Så må vi se, om øllet fik lov til at gære natten over. Jeg har brug for din hjælp igen, Alva. Du kan fange tyven for os. Men det kræver, at du gør nøjagtigt, som jeg siger. Husfruen og jeg havde lagt en plan for at finde tyven blandt folket på Hvidinggård. Alva, der ofte befandt sig tæt ved husfruen, skulle starte et rygte blandt arbejderne om, at tyvens identitet allerede var afsløret, og at denne snart ville blive straffet. Det skulle lokke tyven til at reagere eller stikke af. Nu dur det ikke længere. De ved, hvem tyven er. Jeg hørte dem tale om det op på gården. Og rigtig nok. Samme nat forsvandt Trald Melkold fra gården. Han afslører sig selv som forræder ved at stikke af. Hvad betyder det for os? Ja, det betyder nok, at... Bunden sendte vagthunden og tre våbenføre mænd efter Melkold.
Selvom Melkolf havde et forspring på en hel nat, fik hunden hurtigt færten. Melkolf forstod, at han ikke kunne gemme sig. Han måtte søge mod vandet for at skjule sin lugt. Det var vigtigt for alle, at Trald Melkolf kom tilbage i live, så han kunne fortælle, hvem der havde lokket ham til at forråde sine egne, og hvad han havde fået som betaling for at begå sig ned og drægte en gerning. Men vi fik aldrig svar på disse spørgsmål. Stakkels Melkolf var i sin panik løbet ud mod marsken og vadehavet. Han var blevet fanget af tidevandet, som steg mange meter mellem høj- og lavvandet. På den måde undslap han bundens straf, men hvem han arbejdede for, forblev et mysterie. Tilbage på Hvidinggård var det mørke øl klar til at blive hældt på tønder. Prøv at tage fat i håndtaget. Det skal nok rækkes lidt. Tapstokken blev løftet, og øllet hældt på mindre fade, inden det kom på tønder i fadeburet. Malten og humlen i bunden af tapkarret blev overhældt med nyt kogende vand, og en tyndere øl blev brygget på den samme mask. Det kunne gøres et par gange, og øllet blev tyndere for hvert bryg. Det tynde øl blev drukket til hverdag, hvorimod den mørke øl fra første bryg kun blev skinket ved særlige lejligheder. Det gode festøl blev søget med honning og gemt væk fra gårdens egne folk. Derefter kom hverdagsøllet på tønder, og til sidst det helt tynde og vandede øl. Med øllet i hus var vi klar til julegilde. Ved vinterens begyndelse var der masser af mad i fadeburet. Men som altid forsvandt lækkerierne til det store julegilde. Indvolde fra dyrene og medisteren var det første, der røg. Derefter gæs og spegekød. Med de mange gæster, der skulle imponeres igennem vinteren, løb vi også tør for røget kød, øl og mjød. I månederne efter juletiden forsvandt det meste af kornet og de tørrede frø og frugter. Da tiderne blev hårde, spiste vi de tørrede fisk. Krydderierne og saltet blev spist sammen med resten af maden. Og da foråret kom, var der kun meget lidt tilbage i fadeburet. Lidt tørrede urter, en smule mel, en røget makrel, et par mugne fladbrød, tommeni, en halv side ribben fra et får, en smule tørrede bønner, lidt ærter, et par hyben og lidt løg. Der var en enkelt tønde med ølrester og en enkelt krukke med vallesyltede grøntsager. Og så selvfølgelig den nye gærkrans. Din mor har sagt, du ikke må være i fadeburet. Jeg er bange, morfar. Der er ikke mad nok, er der? Husk, vi lige har spist os midt i julen. Nu kommer hungermånederne, hvor vi skal være stærke. Og nu bliver der ikke mange mætte dage her.